Godt. I dag har mig og min stoffer, vi har været i Lundvej og købt Ingeborg-chokolade. Men er det ikke, vi har købt Ingeborg-chokolade, ikke? Ja. Nu åbner den, og nu vil jeg bare lige vise, jeg vil bare Oh my god, oh my god. Jeg vil bare lige vise, Hvad? Den ser sådan her ud, pakken. Hvad mener du? Men ja, det er ligesom Dubai-chokolade, bare med Ingeborg, jo. Ja, så den ser sådan her ud. Så ser du udgå, og så ser du inde. Så på pakken kan det den er lyserød. Men ja. Lad os se sådan en lyserød i den her virkelighed. Lad os se sådan en lyserød i virkeligheden. Det er den også. Og der er en eller anden engelhår inde i, og en himmelbær-pastage med. Knækker vi ikke bare den i Det halv? burde sådan at se sådan fagligt ud, men det ser ikke helt fagligt ud endnu, men ja. Let's just trust the process. Den er allerede lidt knæve. Men that's okay. Godt, sådan her ser den ud. Ja, den er allerede lidt knæve. Sådan her ser den ud. Ja, sådan her ser den ud egentlig. Godt knækker i halv af de her. Og den smager. Smager det godt. Mm. Mm. Kan du ikke tage billeder og sende til min venner? Nej, jeg laver en video. Hvad? Jeg laver en video. Mm. Ikke spise den hele, altså. Der er meget. Ja. Jeg er ikke grøn. I dag skal jeg spise det her. Prøv at have det. Gemmer lige lidt noget af det. Hvorfor har I taget så stort stykke? Så er jeg. Hvad er grunden? Hej. Det var rigtig godt.